Ja, og i dag der har jeg fået lov til at komme helt ned til Brydegård. Det ligger nede ved Helnæs, fantastisk natur dernede. Og hvem bor der? Der bor Emmy og Ole. Og vi har fået lov til at komme ind i deres hyggelige stuer i dag. Sådan. Og de har også valgt en sang, som jeg skulle spille i dag. Og det er en, som jeg har skrevet melodi til, og teksten den er lavet af Emil Bønnelykke. Han var en digter omkring det forrige århundrede, omkring 1800-tallet, 1900-tallet, der var han meget populær. Og lidt progressiv. Og han har skrevet en sang, der handler om at sejle over Storebælt. Nej, Lillebælt, og det er sangen også. Og bæltets lysskær bølger, de vuggede koldt og hvidt. Og færgen stampede stille, hvad skovlens tunge skridt. Forbi de døde huse og fyrets tårn af kridt. De stod der som en skikkelse, et spøgelse, der så med lange golde øjne, hvert skib ved kysten gå. Jeg gyste, når jeg følte det samme færge nå. Jeg så mange sovende og trætte folk ombord. De stod ret op og ned og sov, kun støttet til en snor. Og de som vandrede vågne fandt ikke lyst til. Sommertide sejler færgen fra Middelfart, og bæltets bølger er stille, og livet så varmt og rart. Der kan man vinke til Jyllands land, i hyder vi kommer snart. Tak for i dag, og tak for besøget ved Emmy og Ole.